Tillykke med laksen, Claus. Tusind tak, Jesper. Fantastisk fiskeeventyr her ved Skjern Å. Altså, en fantastisk dansk å, og med, ja, det taler vist for sig selv. En kæmpe oplevelse. Ja. Det er altså fantastisk flot fisk, du har fået der. Jeg vil sige, det er det, man drømmer om, når man tager på sådan en tur. Udover det fantastiske kammeratskab og det, man møder på sådan en tur, så er det jo kronen på værket, det er jo ingen hemmelighed. Eller sølvet på værket, om man skal sige det sådan. Endnu en gang tillykke til dig, du fanger garanteret en mere. Jeg håber, min søn fanger en. Ja. Det er mit største ønske.